Ej, jeg kommer til at ryste helt meget med det. Holder I hende, så jeg bruger begge hænder til. Hun løber også. Hvor det er Maja, hva? Der er det Maja, altså det er fordi, at Maja ikke også. Synes det kunne være god. Maja har ikke været inde endnu. Nå nej. Men altså når hun kommer ind, tror du så ikke hun er rigtig god? Det ved jeg ikke, Maja har ikke spurgt LB før. Nej, men tror du sådan hun lyder lidt bedre? Nej, det er også kun 3. eller 4. LB, altså hun har været nede igen. Ja. Hey.